Så kører vi. Kovalente bindinger er bindinger mellem to ikke-metaller, som deler deres elektronpar, og derfor kaldes det også elektronparsbindinger. Og den her binding den sker mellem ikke-metaller eller halvmetallers valenselektroner, som bestemmes af atomets hovedgruppe. For eksempel så har klor 7 atomer i yderste skal, fordi så er 7 en hovedgruppe. Og kovalente bindinger, de skrives, vi har her et eksempel på en kovalent binding mellem hydrogen og klor. Og man kan se, at de her to elektroner, de går, hvor man kan se, ja, hvor pilen? De her to elektroner, de går sammen og danner en, kovalent binding. Og kovalente bindinger, de skrives enten med elektronprikformer, hvor at den kovalente binding den udgøres af en elektron for det ene atom og en elektron for det andet atom, eller med stregformler, hvor at den enkelte streg illustrerer en elektronparbinding. Og så er der ioner. Ioner de dannes ved at for eksempel natrium, den dannes ved at den smider sin elektron i den yderste skal for at opfylde oktetreglen, altså for at få de her 8 elektroner i yderste skal. Derimod så optager klor 1, fordi den har i forvejen 7 i yderste skal, og så er det smart at optage 1 i stedet for at smide 7. Hvilket godt skal ses på de her to billeder. Og en ionbinding den dannes ved at du har den dannes mellem et metal og et ikke-metal. Og det er sådan, så metallet det er det plusladet i ionbindingen, og ikke-metallet har en negativ ladning. Og så går de her elektroner sammen, så det bliver dannet 8 elektroner i alt i yderste skal, for at opfylde oktetreglen og få en særlig stabil struktur, hvilket også kan ses på billedet. Ioner, når de er dannet, så lægger de sig i noget, der kaldes iongitre. Og iongitre, det er en særlig fast struktur, som ioner har, hvor de ligger sådan helt tæt op ad hinanden. Hvilket også kan ses på billedet, hvor vi har natrium-ion og klorid-ion. Derudover så er der noget, der hedder komplekse bindinger. Og komplekse bindinger, det er en binding mellem en metalion og en ligan. Hvad var det? Og den her ligan, den kan være et neutralt molekyl eller en negativ ion. Det er vigtigt, at liganen ikke har et ledet elektronpar. Og så det her ledige elektronpar, altså bindingen opstår ved, at man får en forskydning af det ledige elektronpar fra liganen over imod metalionen. Så det er en slags kovalente bindinger, men det er vigtigt at være opmærksom på, at det ikke er kovalente bindinger, fordi at begge elektroner i den her binding kommer fra liganen. Et eksempel på liganen er for eksempel det der på billedet her, AgNH3 2+, altså NH3 i parentes 2+, som det også skal ses på billedet. Og der ses, hvordan liganerne dannes, hvordan de to elektroner de forskydes over imod metalionen. Calcium har et smeltepunkt på 842 grader Celsius og et kogepunkt på 1484 grader Celsius. Det bemærkelsesværdigt her er kogepunktet for calcium lige præcis dobbelt så stort som smeltepunktet. I calcium har vi med London-bindinger at gøre. Calcium er i daglig tale kalk, et mineral, der findes allermest i kroppen. I kemiens verden optræder calcium i forbindelse med oxidationstrinet +2 i form af calciumionen, Ca2+. En typisk calciumforbindelse er natriumhydroxid. Sure og neutrale opløsningers calciumsalte indeholder den uhydrolyserede aquaion, og ved tilsætning af en stærk base sker der kun en fældning af hydroxidet, hvis opløsningen er en relativt koncentreret opløsning. Calcium OH2 er tungere opløsning end strontium OH2, men let opløsning end magnesium OH2. Calcium 3 fælles som hvidt bundfald af calciumkarbonat som hvidt bundfald af calciumkarbonat, og karbonatet er meget let opløseligt i fortyndende syre, som vi kan se på vores reaktionsskema herunder.
Jerns tilstandsform er et fast stof. Jerns smeltepunkt ligger på 1538 grader Celsius, og kogepunktet ligger på 2861 grader Celsius. Igen har vi med London-bindinger at gøre. Jern som opløsning. Da jern 3 i vanlig let opløsning let oxiderer sig luftens oxygen til jern 3, benyttes en frisk fremstillet opløsning til de nedstående forsøg med jern 3. Opløsningen fremstilles ved opløsning af jern i fortyndet svovlsyre. Og dette ses også på reaktionsskemaet herunder. Så er der kobbers smeltepunkt, det ligger på 1048,62 grader Celsius, og dets kogepunkt er på 2562 grader Celsius. Kopper danner intermolekylære kræfter London-bindinger, og derudover så er det særdeles let at forme og bearbejde, fordi det er et blødt metal. Og det har en ved meget, meget høj renhed, noget med 99,99%. Der har det en særdeles god ledeevne, hvilket man også anvender i ledninger. Altså elektrisk ledeevne, ikke? Kopper danner to ioner, som er Cu+ og Cu2+. Og derudover så indgår det i ionforbindelser, i det kopper er en ion. Og det kan oxidere aldehyder i basisk opløsning, hvilket blandt andet anvendes til påvisning af aldehyder i Fehlings-test. Derudover så står det i samme hovedgruppe, eller undergruppe hedder det så, som guld og sølv. Og det betyder, at struktur minder meget om guld og sølv, hvilket man kan se på nedstående atommodeller. Så er der nogle kobberforbindelser her. Og den første op til venstre er kobber 2-sulfat pentahydrat. Som vi ser, så står der prik 5OH2. Og det betyder, at den her forbindelse den indeholder 5 vandmolekyler for hvert SO4 i sit ionkilder, fordi der er nogle hulrum, der skal udfyldes. Den næste, som I kan se nederst, den hedder malekit, sådan i daglig tale, eller ir. Men kemisk set så hedder den kopper 2 karbonat i basisk, altså basisk kopper 2 karbonat. Og hvis man ser på smeltepunktet for kobber 2-sulfat pentahydrat og kobberkarbonat, så vil kobberkarbonat smeltepunkt ligge højere, fordi at det har nogle flere elektroner at omgås med, og Londons bindingers styrker øges af hensyn til antallet af elektroner. Derudover så kan den også indgå i hydrogenbindinger, altså malekit, fordi den indeholder et OH. Den sidste oppe til højre er tetraamin kobber 2, eller 2 kobber tetraamin. Og det er en kompleks ion, hvor kobber er metallet, og NH3 er leganen. Så var det ikke noget at sige.